Jeg finder ret tidligt ud af, at jeg vil være skuespiller. I hvert fald, jeg finder meget tidligt ud af, at jeg interesserer mig meget for film. Jeg tror, jeg er 4 år eller sådan noget, da jeg kan huske, jeg så noget fra Indiana Jones i Bogart. Og jeg kan simpelthen huske, at jeg så et klip. Det klip, hvor han løber, hvor alle Hovito-indianerne, de er efter ham ned ad en bakke. Og jeg tænkte bare, hvad fanden er det? Altså, jeg kan huske, at jeg blev meget... Det så simpelthen så fedt ud, synes jeg. Og så ville jeg jo bare se mere. Og brugt meget af min barndom på at plage mine forældre, som jo var hippier. Altså, jeg måtte ikke lege med våben og sådan noget, og det har også skadet mig lidt senere hen, kan man sige, fordi at, jeg er fetichist nu og prøver at styre det. Har et skab, hvor der er våben og sådan noget. Men jeg har interesseret mig for film rigtig længe. Og finder ud af i folkeskolen, at det er sjovt at lave film, synes jeg. Jeg synes, det er sjovt både at filme ting og være foran, så vi laver en masse mærkelige kortfilm i folkeskolen, i friskolen, i den Øbo-friskole, som jeg kom over på. Og det, jeg tror bare, så har det bare hængt ved, faktisk. Det altid føltes naturligt for mig, og jeg har stadigvæk sådan en eller anden... Altså en ting i mig, der gør, at jeg virkelig har lyst til at optræde, kan man sige. Og mærkeligt nok, kun på film, altså teater, det interesserer mig virkelig ikke ret meget. Jeg har prøvet det lidt og lavet revy på Bornholm og sådan noget. Men det giver mig slet ikke det samme kick. Det giver mig ikke den samme leg, altså det der med at skulle gøre det. Man gør det jo også flere gange, når man optager en film, men det der med at stå på en scene hver dag og komme klokken 7:30 og spille klokken 8, det synes jeg var enormt kedeligt, altså. Så jeg håber, at det kan flaske sig sådan, at jeg kan nøjes med at lave film og tv. Men far har siddet i folkeskolen og havde drømmen om at lave film, til at du står på filmsættet første gang. Hvad er det for en tid? Jamen, det er ret vildt, synes jeg, det der med, at man har en hobby eller laver det for sjov. Men jeg har egentlig ikke mærket overgangen, fordi jeg har hele tiden sådan interesseret mig for det. Og selvfølgelig har jeg mærket det, og jeg er mega glad for, at det er gået, som det er gået. Men så lavede jeg film med de samme, dem jeg lavede film med for sjov, begyndte vi jo så at komme over og lave det rigtige. Vi lavede Politiets Indsatsstyrke, det var med Michael Spune og Simon Bonde, som jeg også havde lavet film med i gymnasiet for sjov, kan man sige. Så på den måde var det jo en blød overgang, hvor vi selvfølgelig var mega glade for, at det vi lavede lige pludselig kunne blive vist i fjernsynet. Altså det var jo fantastisk, men så tænkte jeg også, da det var sket, så havde jeg sådan en eller anden fornemmelse, så nu opnåede vi det, og hvad så? Men så er det jo så heldigvis fortsat, altså. Så selvfølgelig er der en overgang, men det er på en eller anden underlig måde føltes meget naturligt. Jeg har søgt ind på skuespillerskolen en gang, hvor jeg kun søgte ind i København, og det synes jeg også var ubehageligt, altså fordi at der var så mange, der græd og sådan noget. De kom grædende ud fra prøverummene, og der var bare en enormt dårlig stemning, så jeg tænkte, hvad skal man bruge det til? Det kunne jeg slet ikke føle. Så det gjorde jeg kun én gang. Og du kom heller ikke videre. Jeg kom ikke ind, nej. Og hvad tænkte du så, da du ikke kom ind? Jamen, jeg tænkte egentlig ikke så meget over det. Jeg tænkte bare, at det ikke var noget for mig, det her. Det slukkede ikke min lyst til at lave det, jeg laver. Og jeg følte det egentlig heller ikke som et nederlag, fordi at jeg synes, jeg var et andet sted, egentlig, end det sted, kan man sige. Hvordan et andet sted? Jamen, jeg synes ikke, det var mig, altså, hvis man kan sige det på den måde. Jeg kunne mærke, at folk, de ville det lige det der. Det var det, de ville det så gerne. Det var jo ikke det, jeg ville. Jeg var inde i mit hoved, i mit barnlige naive hoved, hvor jeg er meget længere fremme. Altså, jeg ville bare lave noget nu. Jeg havde ikke lyst til at gå på skole og lære at være træ og sådan noget. Sådan havde jeg det dengang. Altså senere hen savner jeg meget, meget tit at have en værktøjskasse og kunne hive noget op, fordi det er jo anstrengende. Også for mig, altså at finde gnisten hver gang. Det skal alle jo, kan man sige på en eller anden måde. Men nogle gange kunne jeg godt tænke mig at have noget skoling, eller vide, hvordan kan jeg få det frem hurtigt. Det er ikke sikkert, det overhovedet ville gøre det nemmere for mig, men det er sådan nogle tanker, jeg har. Efter første tv-produktion, Politiets Indsatsstyrke, er det gået rimelig hurtigt fremad. Du har lavet den ene succes efter den anden, du har været med reklamer osv. Hvad så nu? Altså, jeg har jo været heldig med at kunne lave både Politiets Indsatsstyrke og så Dolph-karakteren, flodhesten i Wolf Morgenthaler, som også var en kæmpe succes. Men,
Men det gør også et eller andet ved en, tror jeg, det der, men når man laver sådan to, så tænker man, hvad skal det næste store succes? Jeg har virkelig skulle vende mig til, at det ikke nødvendigvis bliver... Altså, det tog også lang tid før PIS, det blev, eller politiets indsatsstyrke, det blev kæmpestort. Men Dolph, det var ligesom sådan en instant bombe, og det var det i 3 år, indtil vi stoppede med at lave det. Det er jo stadigvæk sådan noget, folk vender meget tilbage til. Og det har faktisk taget nogle år for mig at finde ud af, at det ikke er nødvendigt at lave noget, der sådan er helt vildt, som folk de hele tiden skal rose en for. Og det, jeg gør lige nu, det er jo at være mere mig selv, altså at gå ud og prøve reality-genren af, kan man sige, fordi at jeg egentlig ikke har haft den store succes med at lave film, kan man sige. Jeg har ikke fået mange filmroller, jeg har fået nogen, men det har ikke været nemt. Altså det er ikke sådan, det har ikke været noget, der ligesom bare skete. Og det er jo egentlig det, jeg meget gerne vil, kan man sige. Så det søger jeg jo stadigvæk efter. Jeg vil stadigvæk gerne have filmroller, men jeg tror ikke kraft af, at jeg laver mere og mere, hvor jeg optræder som mig selv, jo sværere bliver det andet også, fordi at folk får et billede af, hvem jeg er, og hvad det er, jeg kan. Altså Jonas Schmidt, det er ham, den skøre. Man kan aldrig rigtig regne med, hvad han siger. Og det er jo klart, det bliver jo et makat. Vi er 5 millioner i Danmark, og det er jeg jo godt klar over, at mine chancer for at komme det andet sted hen, de bliver måske mindre. Er det et makat, der er fint nok for dig at have? Jeg vil sige, at få det makat som bare komiker, det er jo et makat, som også er rigtig svært at komme af med. Og det skal jeg vende mig til, at det er sådan, det er. Fordi at jeg har jo, det har jo altid, det har jo været lige så meget drama, jeg har været forelsket i. Men der er jo nok nødt til at indrømme over for mig selv, at det bliver meget, meget svært at få de store dramaroller, kan man sige. Og det er jeg ved at have det okay med. Men det er jo noget, jeg stadigvæk har lyst til, kan man sige. Jeg kan sige mig selv, at jeg er utrolig glad for den viljestyrke, jeg har haft. Fordi at det er jo ikke noget, jeg har tænkt over. Sådan har det bare været. Altså, og jeg har egentlig ikke tænkt, hvis jeg har fået et nej, så har jeg ikke tænkt over, at jeg har haft en eller anden overdrevet viljestyrke. Fordi det har jeg jo haft. Men jeg har bare tænkt, så må man bare gå videre og fortsætte. Og jeg har hele tiden haft nogle gode venner. Det betyder også meget, som også har kunne lide at lave film. Det betyder meget, at man finder nogen, der har den samme lidenskab som en selv. Og så holder fast i dem og arbejder med dem, fordi at så er det ligesom en gruppe, der har det samme mål, og det er måske at få noget ud og komme videre med det. Og det har jeg brugt utrolig mange kræfter på først at finde nogen, eller også været heldig, men altså fundet nogen, der havde den samme drøm, som jeg selv havde. Fordi så betyder det ikke så meget med, at der står nogen på en skole og siger, at du er ikke god nok, eller det der, det kan du slet ikke, og du skal nok finde dig noget andet at lave. Der skal man bare tænke på, eller mærke efter i sig selv, og hvis man har en brændende ild indeni, som siger, det her, det skal du gøre, så skal man kraftedeme bruge nogle kræfter på det. Altså. Og så skal man bare blive ved. Hvis man bliver ved, så skal det nok gå. Og hvornår skal man give op? Altså, man er jo nødt til at give op. Jeg tror, altså, det er jo ligesom, hvis man gerne vil arbejde inden for filmbranchen, så starter man som runner. Og hvis man er runner i 10 år, og der ikke er sket noget, så skal man nok sige, at det var ikke det, man skulle. Man skulle ikke være fotograf, hvis man, eller produktionsindspilningsleder, eller instruktør, eller hvad man, hvis man stadigvæk er runner efter 10 år, så skal man pakke sammen og så sige, at jeg skal sgu finde noget andet. Så kan det være, at man skal have job i Blockbuster eller Domino's. Men hvis man er runner, og man gerne vil være instruktør, ja, hvordan kan man så gøre det? Altså, hvis man vil være instruktør, Så skal man mærke efter i sig selv, hvordan man har det med historier, om man overhovedet gider at være runner i nogle år. Man er jo nok nødt til at starte et eller andet sted. Men man kan jo lige så godt gå i gang med at prøve at gøre de ting, man skal gøre som instruktør. Prøve at finde nogle historier, der interesserer en. Prøve at arbejde med historier i det hele taget. Og det er man nok nødt til at gøre, mens man så får et eller andet kedeligt job som runner, eller hvad det er. Og så skal man gå i gang med at lave nogle film, hvis man ikke går på en skole. Man kan ikke bare være runner i 10 år. Det får du ingenting ud af. Absolut ingenting, faktisk. Jeg synes faktisk ikke, at jeg har haft en hård tid. Altså, det har jo været hårdt arbejde. Det har været mega hårdt. Men jeg også synes, det har været rigtig sjovt. Altså, og så har jeg selvom jeg er sådan meget barnlig og anlagt og naiv og sådan nogle ting, så har jeg jo været nødt til at tjene penge, men så har jeg fået job på Nordisk Film, for eksempel, hvor jeg arbejdede nogle år.
Sådan så jeg hele tiden har følt, at jeg har været i nærheden af det, jeg egentlig gerne ville. Og det tror jeg, at det tror jeg har holdt mig oppe, kan man sige, imens. Så prøvede jeg alt muligt, som jeg synes var hårdt. Jeg var publikumsopvarmer et stykke tid og sådan noget. Det var mega hårdt og rigtig surt. Men alligevel underholdt jeg jo nogle mennesker. Og så lavede jeg politiets indsatsstyrke i 99, tror jeg det var, hvor jeg stadigvæk var publikumsopvarmer. Og der kunne jeg ligesom mærke, at når man laver noget af det andet, så kan man godt lave det andet imens og holde gejsten op, kan man sige. Jeg synes det er et svært arbejde at have, fordi at der er en evig kamp for at hele tiden skulle få noget at lave, og der er jo ikke noget sikkerhed i det, kan man sige. Så jeg synes jeg bruger enormt meget tid på at koncentrere mig om at beholde fødderne på jorden, altså eller ikke at eller sige til mig selv, at jeg godt kan klare det, altså fordi det er enormt anstrengende, og der er meget stress. Altså jeg bliver stresset af at have sådan et arbejde, fordi der ikke er nogen sikkerhed. Er der noget i den tid, du kunne have gjort anderledes, altså som du tænker nu kunne have været godt at have gjort anderledes? Altså det er helt sikkert, hvis jeg var kommet ind på en skole eller på skolen, på skuespillerskolen, så havde jeg haft nemmere ved at få roller. Altså fordi at så havde det også været en mere naturlig del af spille på teater og sådan noget, og så havde jeg jo nok var jo nok kommet til det, kan man sige. Og det gør også, at man måske nemmere kommer til filmrollerne senere hen. Altså, men jeg kan jo virkelig ikke beklage mig over, hvordan det er gået. Altså, og jeg er også selv ret stolt over at have kunne klare det uden, kan man sige. Altså. Og det hjælper mig enormt meget, når man tænker, fuck, det er hårdt det her, jeg orker det ikke mere, det bliver for hårdt for mig, og hvad skal jeg lave til næste år? Der hjælper det mig enormt meget at sige, at det faktisk er noget, jeg selv har gjort. Fordi det giver jo styrke, kan man sige. Så på den måde er jeg ret glad for, at det er, som det er, kan man sige. Fordi jeg er sådan et følsomt gemyt. Men hvordan kan du sørge for at lade begge ben blive på jorden? Jamen altså, det er enormt svært. Jeg ved ikke, det er jo bare et udtryk at sige, behold begge ben på jorden, fordi det gør jeg ikke. Altså, jeg kan godt gå i panik og stresse meget over, hvis jeg ikke har noget at lave. Og min hjerne er sådan indrettet, at jeg ikke kan føle det. Jeg kan godt sige til mig selv, jamen sådan er det jo altid i januar måned. Du har aldrig noget at lave, men det kommer nok lige om lidt. Men desværre er den indrettet sådan, at de følelser, jeg har, de virker altid sådan ret friske og nye for mig. Altså, når jeg får den fornemmelse, så kan jeg godt huske, at jeg har haft den før, men det virker som om det er første gang, jeg har det. Og det kan jo bruge rigtig meget, når jeg spiller, men det er dødbesværligt med hensyn til uro og angst og sådan noget. Der er det svært at sætte den i en kasse, kan man sige. Så jeg tror, jeg bliver bedre og bedre til det, og man vender sig jo også til det der med, at det kommer. Og jo mere jeg laver, jo mere kommer der også. Og jeg håber, at jeg efterhånden kan nyde at have en måned, hvor jeg kan noget at lave. Men forklar mig lige, hvordan kan man både have en lykkelig familie og en god karriere på samme tid? Hvad er hemmeligheden? Jamen jeg ved ikke, om der er nogen hemmelighed, fordi at det er en evig kamp at have det her arbejde og have familien samtidig. Altså det er noget, hvor man hele tiden, altså i hvert fald mentalt kan man sige, der er det noget, der tager meget på en, fordi det er svært at være der 100% for sine børn, altså samtidig med, man for eksempel skal kunne en tekst udenad, som man skal aflevere om 3 dage, der skal du ud og spille det, eller aflevere det, lave noget reklamefilm eller et eller andet. Det er virkelig svært at lægge det fra sig, synes jeg. Så på den måde, der fylder de to ting rigtig meget i forhold til hinanden. Jeg kender rigtig mange i branchen, som også har rigtig mange børn og sådan noget. Men der er ingen af dem, der har let ved det. Altså, det er ret hårdt for alle dem, der ligesom har det sådan. Men det går jo alligevel. Altså, der er mange skuespillere på min alder, som er succesfulde, som har børn. Og det går jo, altså, selvom at det er hårdt. Så det skal man bare sige til sig selv, at der også er mange andre, der har det sådan, og man nok skal komme igennem det, altså på en eller anden måde. Så du mener ikke, man bliver nødt til at vælge familien eller karrieren? Ja, det kan være, der er nogen, der er nødt til det, men altså jeg har det på den måde, at jeg har ikke lyst til at vælge nogen af tingene fra, ikke lige nu. Nogle gange så drømmer jeg om at have et job nede i Blockbuster, men så tænker jeg, ej, det vil nok være for hårdt at tjene 8.000 om måneden, også nu når jeg har biler, kolonihave. Det går ikke.